Vi er lige taget ud på jagt her fra formiddagen af, og har set, at der er kommet tre dyr ud nede på marken, som vi forsøger at pyrse os lidt tættere på. Vi ser lige, hvordan det går. Der er ikke så meget, når det gør end at vende, og så skal vi kravle lidt tættere på. Vi kunne godt se, at vi kunne komme ind, og så op igen. Så kan vi se, eller var det et langt stykke? Ja, men det er selvfølgelig okay, så det til. Så bliver det virkelig close up. Det kunne også være en fed solution. Skal vi tage chancen? Så er vi på den igen. Jeg har taget ned på noget af min jagt i det midtjyske igen. Og jeg har en plan om, at vi skal se, om vi kan finde efter os dyr. Jeg har en stor gammel ro, der går rundt. Der kunne være lidt sjovt at nedlægge. Og i værste fald, så kunne det være, at der kom noget lam for, som gav mening at prøve at nedlægge os. Jeg kunne godt tænke mig lige at få et enkelt dyr i fryseren til min egen fryser den her gang. Den er tom, så lad os se, om det ikke kan lykkes her. Jeg har en lille plan om, at vi skal lave nogle rigtig spændende pyres i dag. Den går ud på, at jeg faktisk lige op, hvor dyrene næsten plejer at komme ned hegn, og så sætter jeg mig der. Og så har jeg et godt overblik, og så håber jeg faktisk, at vi kan få sådan noget close-up jagt, altså simpelthen, hvor dyret nærmest kommer ind i hovedet af os, hvis det kommer for. Så lad os prøve at sætte os op og se, om det ikke kan gå til held. Vinden er nemlig rigtig god. Jeg har nu siddet der og kigget i 2 timer. Der skal ikke så meget. Så går jeg til at se længere ned ad marken, og der går et dyr. Så skal vi ikke liste ned og se, om vi kan nedlægge det. Det kan være det dyr, der giver mening. Så prøver vi at liste os ind på det her dyr her. Så vi kan se, hvad det er for et. Det vil faktisk være bedst at tage skud derfra. Det er ligesom her. Sjov at pyrse tættere, hvor han bare sendte en kugle afsted på lang hold. Men det er da ikke noget, det. Vi prøver ikke en anden dag. Hej og velkommen tilbage. Så er vi på den igen. Jeg er i dag taget ud igen i det midtjyske for at se, om jeg kan være så heldig at nedlægge et efterårsdyr. Lige nu, der har jeg 2 dyr liggende ude foran hernede. Men vinden er ikke helt super. Så jeg kan ikke finde ud af, om
om vi skal prøve at pyrse på dem, eller om vi skal lade dem være. Prøv at se her. Det duede ikke at pyrse efter de andre dyr, så det var en rå, der lå alene med et lam, så de får lov at hygge sig. Så kan den nok blive lidt større. Jeg har kørt om på et af mine andre arealer, hvor jeg har en idé om, vi skal ud og have en lille pyrs. Vi skal ligge i noget hegn, noget skel, og så skal vi guide og spotte op igennem de forskellige hegn, der er der. Jeg har en masse skrub her bagved, som vi lige afsøger på vejen, og så ser vi, om vi kan se noget. Og så synes jeg bare, vi skal sætte os ned og så prøve at vente på, og se, om der ikke er et eller andet, der kommer listende. Vinden er lidt dum i dag hernede, men vi giver det skud alligevel, og så ser vi, hvad der sker. Så er jeg kommet i position. Jeg har pyrset mig udenom det her stykke her, og det er, om der skulle stå dyr, og der står dyr deroppe nu. Så nu handler det bare om at få lagt sig godt til rette, få klikket det rigtige antal klik, og så se, om vi kan få dyr til at stå rigtigt. Og ikke mindst udpege det rigtige dyr, hvis der er nogle af de her dyr, der skal skydes. Så nu vil jeg lægge mig ned, og så vil jeg vente på, at dyrene de rejser sig op, og så kan vi se, hvad der er med. Lamme allerbærest, så har vi så har vi en lille gaffel på, så har vi et smaldyr, og så har vi en ro. Jeg vil ikke skyde nogen af de dyr der. Jeg venter på, at dem der sidder med, de rejser sig op. Så er der dyr. Jeg er lige kommet op i skydetårn og sat mig. Jeg har gået og pyrset ned igennem hegnene og har set, de har været heroppe. Jeg tænkte, jeg ville få bedre kuglefang ved at pyrse op i det her tårn og skrunde vindretningen. Og ganske rigtigt, så kom dyrene frem nu. Så lad os prøve at se, om vi ikke kan få en af dem til at stå rigtigt og så levere en god kugle. Jeg har også et rør. Hvis
skal sikre os, at de kommer lidt længere væk fra hinanden, så at kuglen fortsætter igennem, og jeg vil ikke ramme den anden. Så er det bare helt stille her. Jeg skal lige have den der bagved lidt væk. Så. Så lykkedes det for dyr. Det var helt perfekt det her. Det var to fine efterårsdyr. Jeg må indrømme, det ene det lignede en ældre år, det andet det lignede et smaldyr fra sidste år. Det lignede ikke lam, ikke for mig. De var meget store, de var meget lige hinanden. Jeg tog den der mindst af de her dyr her, da jeg synes, det var det, der gav mening i den her givende situation her. Så dyret tager fint mod kuglen, og der er tydeligt træf. Det er en lungekugle, den er løbet lidt. Nu lader vi den lige ligge for enden, og så tænker vi, at vi går om og kigger, og ser, om vi kan se, hvad der er, vi har fået lagt ned. Nu er vi kommet over til skudstedet, og der laver lidt pels og en lille smule blod. Nu prøver vi at gå om og se, om vi ikke kan finde dyret. Jeg tror, det er rent her om bag ved det her hegn her og forendt. Jeg kan se, der ligger et eller andet herovre. Så lykkedes det. Som vi kunne se, så lykkedes det at få et rigtig fint efterårsdyr. Jeg har været ude rigtig mange gange, og jeg har haft dyr for alle gangene, og jeg har haft mulighed for at skyde flere dyr. Men det har bare ikke været de rigtige dyr. Det har været bukkelam, og det har været små lam, og jeg synes også, måske personligt, at det er lidt tidligt at starte med at tolle de her lam her. Jeg plejer gerne at vente til en gang sidst i december. Dermed ikke sagt, at jeg kunne finde på at give en ny ære, som vi så i den sidste video. En god oplevelse, hvis det er en god pyre, så det hele bare klapper og er fedt. Det kan mit jagt sagtens bære, og der er nok at tage af. Til slut vil jeg bare gerne have lov at sige tusind tak, fordi I ser med. Husk at gå ind og abonnere og tryk på klokken, så får I en notifikation, hver gang der kommer en ny film op. Det gør det kun federe i fremtiden, og gør, at der måske bliver endnu bedre mulighed for at lave endnu federe film. Så det er jeg rigtig glad for. Tak for det.